Hvordan kan man leve lykkeligt, uanset hvad der sker i ens liv? Er det muligt, at lykken er noget, som vi vælger, som vi selv vælger i øjeblikket? Kan man, når man går igennem modgang, stadig vælge lykken? Og i så fald, hvordan gøres det? Jeg har fået min lille søn på 4,5 år taget fra mig for kun cirka 3 måneder siden, da jeg flyttede til København, og jeg troede, jeg flyttede op til et muslimsk dydsmønster. Men at bo sammen med den her pige, så kom jeg til at lære hende at kende på en ny måde. Og hun holdt en indflytterfest, som hun ikke burde have holdt, og blev meget fuld og tedede sig lidt åndssvagt. Og cirka en uge efter, der havde hun nogle problemer med udlejer og udlejers kæreste. Det vil sige, jeg tror, udlejers kæreste havde gået sådan de sidste 14 dage og været lidt jaloux på min veninde, fordi hun er meget smuk. Eller, det er ikke til at vide hvorfor, men de var psykotiske og ville stjæle min computertaske, og de opførte sig truende og psykotisk den dag. Og så tilkaldte jeg selvfølgelig politiet, og politiet udnyttede situationen til at misbruge en gammel diagnose 8 år tilbage, som slet ikke burde figurere i systemet mere. Jeg har været rask lige siden jeg blev gravid med min søn, og har ikke taget medicin andet end lige i forbindelse med min 30-års krise. Men, og er et godt og kærligt og omsorgsfuldt menneske, er altid blevet vurderet af Viborg Kommune til at være en rigtig god og kærlig mor. Men nogle fremmede mennesker og fordomsfulde mennesker i København, som ikke kender mig, skyndte sig lige og i samarbejde med mine gamle ondskabsfulde forældre at tage min søn fra mig. Ja, de har ville tage hævn på mig i mange år, men det er en hel historie for sig selv. Men hvordan, når man har været så knyttet til et lille barn som mor, og har bygget hele sit liv op omkring det at være mor, fra man står op om aftenen til man går i seng, til man står op om morgenen til man går i seng om aftenen, har man haft den lille dreng i tankerne konstant, og det har været min livsmission, og det har været mit fuldtidsarbejde, det har været... Forestil jer et naturalistisk maleri. Jo mere man står og maler på det, jo flere detaljer, der kommer frem i billedet, jo bedre bliver billedet. Og han var mit naturalistiske maleri. Jeg var med til at forme og skabe ham til et dejligt lille velfungerende menneske. Jeg elsker min søn, og jeg er ikke en almindelig mor. Jeg er en mor, der går virkelig meget op i min søn. Så for mig var det jo helt grotesk absurd at få ham fjernet, og en skrækkelig tragedie, en familietragedie, men også en personlig frygtelig tragedie. Men hvad gør man, når man er vant til at leve lykkeligt, og selvfølgelig gerne fortsat vil leve lykkeligt? Det her at miste et lille barn er jo en kæmpe stor sorg, og der er meget vrede der opstår meget vrede over at have fået på alle de mennesker der opstår bare en meget kæmpe stor vrede, når det er, man har fået taget sådan en lille barn fra en. Kan man omdanne den energi til noget positivt, og hvordan kan man vælge at fortsat leve et lykkeligt liv, som man jo er vant til at leve, når man har været lykkelig sammen med sin lille elskede søn. Han var lykkelig, og jeg var lykkelig, så dybt tragisk. Men jeg vil våge at påstå, at det kan man, fordi jeg har arbejdet meget med selvudvikling, jeg tror simpelthen, der findes nogle særlige metoder, hvor man til enhver tid vil kunne klare sig igennem en hvilken som helst krise. Og jeg vil prøve i dag, hvor jeg egentlig havde siddet og malet lige fra klokken 9-10 i morges til klokken 4 her i eftermiddag, har jeg siddet og malet på et maleri. Og så tænkte jeg, nu skal jeg slappe af resten af dagen. Og så begyndte den her dybe smerte inde i hele brystkassen, og den her indestængte gråd og tristhed,
og begynder ligesom at røre på sig, og der går lidt panik i en, og man tænker, nej, kan jeg nu holde resten af dagen ud, uden min lille søn, uden at give ham en kysser og en krammer, og fortælle, at jeg elsker ham, og uden at kunne sidde og kigge ham ind i øjnene, og tumle med ham, og lege med ham. Hvordan skal jeg holde resten af dagen ud? Der findes metoder, og hvis jeg ikke bruger metoderne nu og her, så vil jeg simpelthen have det elendigt resten af dagen. Så lad mig vise jer, hvad man kan gøre til selvhjælp. Og jeg vil da lige vise det maleri først, som jeg har lavet i dag, inden jeg begynder med at forklare jer, hvordan man kan leve et lykkeligt liv og forvente de der... Se hvor flot det er blevet. Jeg er virkelig, virkelig glad for det. Min lille søn Samuel har faktisk været med i tidernes morgen til at male det her maleri. Den helt sorte baggrund har han stået sammen med mig og malet. Men i dag, der tog jeg mig sammen til, jeg havde egentlig bare lige markeret, hvor gulvet skulle være, hvor trommen skulle være, og megafonen, hvor kontrabassen skulle være, og hvor menneskene skulle være. Det tog meget lang tid at male ham, der står i den der sjove position. Den måtte jeg viske ud og male igen flere gange, før det lykkedes. Og så er der flylet, og det var egentlig bare markeret. Og så var der det der stjernestøv op i himlen, som ikke var helt færdigt. Men nu har jeg lagt nye farver på, og brugt hele dagen til at sidde og male meget koncentreret. Og jeg har simpelthen sat mig for, at den der vrede og imod på grund af det her magtmisbrug, jeg har været udenfor, og den her dybe sorg og længsel og savn efter min søn, den energi kan jeg bruge til at blive en dygtig malerkunstner. Det gælder om at omdanne sin energi til noget positivt. Hvad gør jeg nu, hvor jeg er lige på nippet til at blive rigtig, rigtig ked af det? Jeg vil starte med at sige, at til der er jo forskellige metoder, men jeg vil starte med at sige, at det første, jeg vil gøre her i dag, det er faktisk at bruge at bede en bøn, som er lidt inspireret af mine missionærvenner, hvordan de beder en bøn. De starter med at sige, kære himmelske fader, og så laver de en lang takketale, hvor de takker for alle de gode ting, de kan finde på, og sige tak for i deres liv, og så slutter de den af med, jeg kan ikke lige finde den der brochure, de gav mig, hvordan man beder en bøn, men noget med i Jesus Kristi navn, amen. Og jeg har faktisk set den bøn virke, og det er bare den første af metoderne, jeg vil bruge i dag. Så er der mange andre metoder, jeg fortæller om bagefter. Men lige i første omgang, så vil jeg prøve at bede den her bøn for jer. Og så kan I lade jer inspirere af det, og når I er lige på nippet til at få det rigtig trist over et eller andet forfærdeligt, der måske er sket i jeres liv, jamen så benyt jer af de her metoder. Godt. Jeg vil starte min bøn, og jeg vil lige først, inden jeg starter bønnen, lige sige, at det her med taknemmelighed, grunden til, at man skal bede de her taknemmelighedsbønner, det er, at taknemmelighed, det er en meget, ligger på en meget, meget høj frekvens. Og det vil sige, at man bliver løftet op i en energi, når det er, man har tænkt en masse positive tanker omkring, hvad man er taknemmelig for. De tanker, de materialiserer sig, og de skaber en velvære inde i hele kroppen, systemet, sind og sjæl, og det skaber nogle dejlige følelser inde i hjertet, når man har tænkt nogle taknemmelige tanker, netop fordi den her taknemmelighedsfrekvens, den er en form for energi, der er så fin og så lækker og så fuld af kærlighed.
og ens tanker, styrer hjertet. Der er også en lille hjerne inde i hjertet faktisk. Men når man tænker nogle tanker, som er til gavn og glæde for ens velbefindende, så de tanker, de forplanter sig til følelser i hjertet. Man kan sige, at hjernen er lidt hjertets dirigent. Nu vil jeg starte min bøn, og jeg håber, I får gavn og glæde af det, og lader jer inspirere af det. Kære himmelske Fader, jeg takker dig for, at det var muligt at købe de der rigtig flotte farver, som jeg har købt henne i farvehandlen. Jeg takker dig for, at jeg bor i Danmark, hvor at der ikke er nogen mennesker, der ikke har nogen penge. Alle kan få hjælp, der er et sikkerhedsnet, og jeg takker for, at jeg havde nogle penge, så jeg kunne gå hen og købe de her fine farver til at male mit maleri. Jeg er taknemmelig for mine kreative evner. Jeg er taknemmelig for, hvor dejligt det føles, når man har lavet sådan et maleri som det her. Og den tilfredshedsfølelse inde i hjertet. Jeg er taknemmelig for den nydelse det er, og rent visuelt at kigge på det her maleri, som jeg har malet. Jeg er taknemmelig for min gule bluse, som jeg fik af min veninde Mia Damgaard. Jeg er taknemmelig for, at jeg tog en beslutning om at lave et lille overtræk på min konto en af månederne, inden jeg flyttede til København. Der fik jeg lige noget for træplank. De her trægulvplader lidt op i foden. Bagsen. Ja, den er så flot, den sofa. Og min nye ven, han kaster sig i den og siger, ej, var det en fin sofa. Jeg er taknemmelig for mine lamper. Jeg er meget æstetiker, og jeg er så glad for mine lamper. Jeg solgte 2 af mine iPhones for at købe de her lamper. Jeg er taknemmelig for, at jeg har en ny ven, og han tror på mig rigtig meget. Jeg er taknemmelig for, hvor meget han tror på mig. Jeg er taknemmelig for, at han har lyst til at hjælpe mig med at komme til København. Jeg er taknemmelig for, at jeg er en smuk kvinde, og at jeg har det godt med mig selv. Jeg er taknemmelig for, at jeg har det godt med mig selv, og at det eneste problem, jeg har, det er et problem, nogle andre mennesker har skabt, som har taget mit barn fra mig. Og så er jeg taknemmelig for, at jeg kender Teal Scott og alle hendes metoder. I kan prøve at google hende inde på nettet. Jeg er taknemmelig for, at jeg kan sidde og kigge på Teal Scott på YouTube. Og hun kan lade mig fortælle mig, hvordan man hurtigst muligt opnår lykke. Og hun kan fortælle mig en masse gode, dejlige metoder til, hvordan man kan få det rigtig godt til mig selv. Jeg er taknemmelig for, at jeg har en fin computer med en rigtig god optagerlyd, sådan at når jeg sætter mig hen og spiller på mit klaver, så kommer der en dejlig lyd. Jeg er taknemmelig for, at min lille dreng er så smuk og velskabt, og så sød og så dejlig og så lækkermåsen. Jeg er taknemmelig for, at der er nogen, som kan give ham mad, og som kan passe ham, og så nogen han kan være hos. Og jeg er taknemmelig for, al den tid, jeg lige pludselig har til at snakke med nogle voksne mennesker, og komme lidt videre med mit liv, og male sådan en smuk maleri som det her. Fordi hvis min søn var hjemme i dag, så ville jeg ikke have haft tid til det. Jeg ville ikke have kunne sætte fra hele morgen til hele aften med et maleri. Så jeg er taknemmelig for, at jeg har gratis børnepasning. Det kan man jo godt kalde det, selvom det hedder en tvangsfjernelse uden for hjemmet. Så kan man jo godt kalde det alligevel, fordi det er meget, meget vigtigt, at man
at man ser, at der er en positiv intention om bag ved ondskaben. Fordi selvfølgelig er det ondt, selvfølgelig er det forkert gjort at tage en dejlig mor som er god mor, at tage hendes børn fra hende. Men hvordan kan jeg, hvis jeg går og tænker, jeg offer for det, hvor er det trist, hvor er de også onde, de her mennesker, der har gjort det. Og hvor er de bare fuldstændig ignorante. Hvorfor har de ikke sat en undersøgelse i gang om, hvem jeg er? Hvordan kan de tillade sig at tage et barn fra en mor, som er velfungerende og påstår, hun ikke er det, når de overhovedet ikke har mødt mig, enten lige sidder og lytter til mig i en retssag, som er en halv time ad gangen, når man kommer ind. Jeg er taknemmelig for, at jeg kender en metode, der siger, prøv at tænke omkring det på en anden måde. Tænk på det som om, han er ikke gratis. Du får ham gratis passet nu. Det er Gud, der har sørget for, at han er beskyttet derhenne. Så i den her periode, hvor at du gerne vil en hel masse ting, er blevet så rest, så du kan en hel masse ting, og at det giver muligheden for gratis børnepasning, mens du kan gøre en hel masse ting for, at Samuel, din lille søns, og dit liv bliver meget, meget bedre. En mor, som kan uddanne sig til malerkunstner ved at sidde hele morgenen og hele eftermiddagen og male hver dag. En mor, som er ved at komme videre i sit liv. En lille dreng har selvfølgelig også gavn og glæde af, hvis mor hun er rigtig glad. Og hvis mor hun får en lille bitte smule succes i hendes liv. Udover det at være mor, som er en kæmpe stor succes. Men den er lagt lidt på sidelinjen nu. Ved magt. Ved andre menneskers almagt. Men jeg er virkelig taknemmelig for, at Gud, han giver mig nogle måneder nu, at han måske giver mig et helt år nu, hvor jeg kan komme i gang med mine malerier. Og det kan endda være, at jeg kan komme til at udstille dem, og at jeg kan komme ud og optræde med min musik. Min nye ven er meget taknemmelig for, at han har en restaurant, så jeg kan komme til at optræde med min musik i hans restaurant. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg har mødt ham. I Jesus Kristi navn. Amen. Normalvis, der vil jeg sidde i rigtig, rigtig lang tid og finde på alle mulige ting i mit liv, som jeg er taknemmelig for. Mine bønner kan være rigtig, rigtig lange. Og jo længere de er, jo længere tid føler jeg det rigtig, rigtig godt indeni bagefter. Fordi jeg kan allerede mærke nu, en lækker følelse. Det at tænke positive tanker og tænke taknemmelige tanker, det tuner et menneske ind i den helt rigtige, dejlige følelse af taknemmelighed. Boogie Moogie, jeg kan se sådan et dejligt billede af min søn på min computer. Han er dejlig. Og når jeg så får ondt i hjertet, jeg får ondt i hjertet med det samme, jeg ser på det billede, hvad gør jeg så for at få det bedre? En af de øvelser, som jeg vil nævne i den her video, det er, hvis man får det rigtig, rigtig ondt ind i hjertet over noget, man bare synes er uretfærdigt og trist, og noget, der bare er så smertefuldt, så man tænker, hvordan kan jeg leve videre? Når man får sådan en følelse ind i hjertet, så kan man bruge en metode, der hedder tør at være inde i din smerte. Sæt ord på, hvordan føles det. Hvordan føles det fysisk i kroppen? Jeg har virkelig ondt i maven. Det sviger og trykker og inde i mit hjerte. En bidende, dræbende, dyb smerte inde i mit hjerte. Jeg er kvalme. Tør være inde i lige præcis den følelse. Nu har du sat ord på,
Og så vær inde i følelsen. Den vil langsomt blive til noget andet, når du tør at være i den, når du ikke flygter fra den. Det værste man kan gøre, det er at medicinere smerten væk. Fordi smerten indeholder et kæmpe potentiale for menneskelig udvikling. Den indeholder et potentiale til, at inden smerten kom, der var du her. Så kom smerten. Smerten indeholder et potentiale til, at du kan få det endnu bedre, hvis du tager imod smerten, tør være i smerten og bliver healet. Fordi når du så er healet, så er du her. Det vil sige et sted, som er nærmere dit sande jeg. Mærk smerten, fordi den forvandles ikke fra det ene øjeblik til noget, til det næste øjeblik til noget andet. Jeg kan stadigvæk mærke den, men den føles lidt anderledes allerede. Så det er bare med at blive ved med at sætte ord på, indtil at smerten den er omdannet til en varm, lækker kærlighedsfølelse i stedet for, eller en meget, meget fin, dejlig, cremet følelse. Så prøv igen, lige meget hvordan hvor stor din smerte er. Prøv at være inde i den. Tur være inde i den, for du kan godt, uanset hvor smertefuldt det er. Du kan godt, du tør at være inde i smerten. Nu prøver jeg at gøre det færdigt nu her, og jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Men nu vil jeg gerne fjerne min smerte. Jeg vil prøve at heale mig selv på den her måde. Og jeg bliver ved med at sætte ord på, indtil at det lykkes. Godt. Nå, nu er der en, der ringer. Ja, bare lad den ringe. Jeg føler en svie og smerte her. Fordi jeg er lige kommet til at kigge på et billede af min lækre, dejlige søn. Og jeg elsker ham. Helt ud, langt ud i universet, ud til stjernerne. Og hele vejen tilbage til planeten Jorden. Men han må ikke være hos mig. Det er der nogle meget mærkelige mennesker og et mærkeligt system, der har besluttet. Så derfor sidder jeg her og skal heales. Jeg har en smerte herinde. Hvordan føles den? Den føles som om den er ved at æde mig op indvendigt. Den sviger, den smerter. Hvordan føles den nu? Den føles lidt som en boblende energi. Den er der stadigvæk, men det at sætte ord på den og tør være i den, der kan mærke, at den udvikler sig så lidt sådan en boblende energi. Det er smertefuldt her. Hele vejen over her. Smerte. Jeg har ikke ondt inde i hjertet mere. Der var en bidende, dræbende svinesmerte, men I så mig for ikke så lang tid siden sætte ord på, og det er ikke så slemt mere. Det var ligesom gået væk, og nu hvor jeg snakker om det, så kan jeg mærke, at det ligesom sådan trækker. Det trækker lidt ind imod hjertet nu. Nu begynder det at svie lidt igen, og jeg skal turde være inde i den følelse, fordi det vil langsomt blive til den her lækre, dejlige følelse. Hvordan føles det nu? Hold fokus på den svigende smerte inde i hjertet. Kan du mærke, at den er ved at forvandle sig til noget andet? Ja, der forvandlede den sig. Og hvordan føles det? Som om svigen og smerten sidder her nu, men selve hjertet er ligesom blevet lidt roligt og lidt afslappet. Og igen lidt ligesom sådan en boblefølelse inde i hjertet. Det er meget, meget vigtigt, hvis man gerne vil selvudvikling, og hvis man gerne vil leve som et spirituelt menneske, at man tør at tage imod alle de her livets smerter og nedture og kriser, at man tør være i dem, og at man ikke går ind og sløver hele sit sansesystem med medicin. Fordi når man gør det,
så fjerner man sanserne, så de ikke er aktive. Men det er jo netop sanserne, vi skal have fat i. Fordi det er sansesystemet, som kan bringe dig nærmere Gud. Og det er sansesystemet, der kan få din smerte til at forvandle sig. Derfor er det vigtigt som menneske at bevare sansesystemet. Hvordan føles det nu? Der er stadigvæk den her trykken og svigen her. Jeg tror, jeg kommer til at sidde her i lang tid, hvis jeg skal... Og nu vil jeg stoppe, hvis det skal virke. Ikke? Jeg kan mærke, det virker lidt nu. Jeg kan mærke en energi, der ligesom kører ud sådan her. Og sådan, ja. Men det kan godt tage lang tid. Tænk på, at jeg har fået mit barn taget fra mig. Men i hvert fald, så har min taknemmelighedsbøn hjulpet lidt på selve, du ved, sådan lidt på at det er nemt at være til. Jeg kan godt føle en lille smule form for lykkefølelse, selvom jeg går rundt med den her bidende, dræbende, ædende mig op smerte. Og den er faktisk blevet lidt bedre nu, hvor jeg har prøvet at hele mig selv. Men nu vil jeg prøve at tage fat på de næste metoder, som er positiv fokus. Jo flere ting, som du tænker på, som du godt kan lide, jo bedre vil du få det. Hvor bedre vil dine følelser være. Og dejlige følelser. For at skabe dejlige følelser, der kan man fx sige sådan noget som sådan en maleri her. Så skal man lægge mærke til, hvad er det, man godt kan lide. For eksempel med farverne. Det kan være, jeg kan godt lide den der turkise farve spil, og så er det en orange kontrast til. Jeg kan godt lide den måde, jeg har sat farverne sammen på et billede. Jeg synes, det er lækre farver. Jeg synes, der er harmoni. Og det kan jeg godt lide. Hvis du går for eksempel, jo flere positive tanker som muligt, jo nemmere kan du leve et lykkeligt liv og føle dig glad og vel tilpas. For eksempel hvis du går en tur ud på gaden og ser en mor holde sit lille barn i hånden, så kan man tænke, jeg kan rigtig godt lide det faktum, at moren holder det lille barn i hånden. Eller hvis man ser et eller andet menneske på gaden, som man måske synes, ham kan jeg ikke lide, sådan umiddelbart. Så prøv at kigge på et eller andet ved den person. Den der, jeg kan godt lide hans gule bluse, den er virkelig flot. Hvis man hele tiden søger sit blik og sine tanker mod det, som man godt kan lide, så er det en meget, meget hurtig genvej, eller faktisk en direkte vej til at få det meget bedre nu og her. Så jo flere positive tanker i løbet af en dag, jo bedre. Jeg behøver sikkert nævne flere ting, for det er let nok forståeligt, det her. Hvad kan man mere gøre for at få det rigtig godt med sig selv, når man er i livskrise? Eller hvis man har mistet nogen og føler en kæmpe stor sorg, eller bliver adskilt fra sit lille barn, som der er faktisk rigtig mange mennesker i det danske samfund, som får fjernet deres børn. Og mange af børnesagerne, der er det altså rigtig gode forældre, det sker for. Det er ikke kun de forældre, som ikke har været, som har gjort noget forkert over for deres børn. Man kan være uheldig, og at nogle mennesker ser galt på en, og så kan man faktisk angive hinanden i det her samfund. Så til de danskere, der har fået taget deres børn fra dem, der vil jeg sige, de her ting, jeg nævner, det er virkelig, virkelig brugbare metoder, fordi at mellem mig og jer, der ved vi alle sammen godt, hvor forfærdeligt det føles, når det er, at man gennemgår sådan noget her, og man aner ikke, hvornår man får sit barn hjem igen. Men jo mindre ens tanker kredser for meget om at få barnet hjem, jo mere man
gør noget konstruktivt, for eksempel skriver lange breve ind til sagsakten, eller retter sit fokus på nogle helt andre ting, og lidt lader ligesom om, at man ikke har det barn, og at man egentlig er rigtig taknemmelig for det, fordi så kan man, hvad kan man så gøre i mellemtiden? Fordi det at være for eksempel fuldtidsmor, eller fuldtidsfar, eller have en karriere, begge forældre, og bo sammen og have nogle børn, som skal være en hel masse for. Der er ikke meget tid til en selv, når det er, man har børn. Men så en af de ting, man kan være taknemmelig for, det er, at man kan lige pludselig gøre en masse gode ting for sig selv, og man skal også lige pludselig lære at hvile noget endnu mere i sig selv. Fordi man skal både kunne rumme sorgen, og så skal man kunne hvile så meget i sig selv, og være så glad i sig selv, og udnytte ens kreative evner. Det er en af de ting, hvor man kan komme op på en kærlighedsfrekvens, hvor man kan føle sig lykkelig. Det er hver dag lave noget kreativt som male, eller man kan dyrke noget motion, man kan komme ud. Jeg har rullet fantastisk meget på rulleskøjter den her sommer. Jeg rullede på Nørrebro og Vesterbro og rundt om søerne i København. Og det gjorde jeg, og jeg kunne mærke, at jeg fik dem, fordi jeg kunne mærke, at jeg fik det bedre med mig selv. Motion, det skaber nogle endorfiner op i hjernen, så man bedre kan føle sig lykkelig. Der er mange ting, man kan gøre. Man behøves ikke at sidde og have ondt af sig selv og tænke, det er forfærdeligt, jeg bliver ramt af et uheld, jeg er i livskrise, jeg har det så frygteligt, jeg er så trist og ked af det, jeg får det aldrig godt med mig selv. Man behøves ikke at lade de her livskriser, knække en, fordi man skal vide med det samme, de kommer. Tak, endnu en krise, yes! Man skal se det som Gud, han virkelig viser dig tillid. At Gud, han giver dig en gave. Se, jeg ved, du kan blive til endnu mere end det du var. Så nu kaster du ud i en livskrise, så du kan blive til mere. Som jeg før fortalte, man bevæger sig længere og længere op mod ens højere jeg. Jo mere sorg man går igennem, og jo flere kriser man går igennem. Det er en universel lov her på jorden, og det skal vi lære. Vi burde lære det i folkeskolen, vi burde lære det på universiteterne, vi burde lære det overalt i hjemmet hos vores forældre. Vi burde lære de her naturlove, fordi de er guld og diamanter værd. De er kærlighed værd. Så er der flere ting, jeg kan nævne, inden jeg slutter min video af. Jeg kan mærke, det her det er en god dag. Jo, når man står op om morgenen, så hvis man gerne vil have en god dag, så er det meget vigtigt, at man siger til sig selv, i dag bliver det en rigtig dejlig dag. Der kommer til at ske rigtig dejlige ting. Og så skal man prøve, fordi det er ikke bare nok at bare sige sådan en manifestation. For at det skal lykkes, at det virkelig bliver en god dag, så skal man føle det inde i hjertet, som om, at det allerede har været en rigtig god dag, og der er sket alle de her gode ting. Man skal prøve for at finde den følelse frem via ens forestillingsevner og associationer, som om, at man allerede ved, at det vil blive sådan, og så kan man sige, og ved, hvordan det føles, når man modtager alle de gode oplevelser i løbet af en dag. Og så siger man tak, og forsøger at føle taknemmelighed inde i hjertet. Og det man så gør derefter, det er, lad det helt ligge. Lad være med at tænke mere på den morgenbøn, kan man kalde det. Og beskæftige dig med noget helt andet. Det, at man er nærværende i nuet, og ikke er angst for, hvordan dagen vil gå, om det nu vil blive en rigtig god dag med alle de sorger og bekymringer, man har, og om man nu vil blive knækket på grund af, at der er sket noget forfærdeligt i ens liv, så kan man skal være i nuet og tænke nu og her, og så med en sindsro, at jeg har bedt den her bøn, og jeg har fuld
tillid til universet og de guddommelige principper, at den her dag, den vil blive god, fordi jeg har lavet den her bøn, og jeg ved, at den virker, fordi jeg har lavet synkronitetsbøger, og skrevet alle synkroniteterne ned i mange år, og det er nemlig også en god ting at begynde at gøre, at lave en synkronitet på. Og derfor ved jeg, at den her metode, den virker, og de her bønner, de virker. Yes. Jeg nævner det her med synkronicitetsbøger, og det kræver lidt nærmere forklaring til de, der aldrig har hørt det før. Som spirituel, der tror man meget på, at man selv er herre over sit eget liv. Og man tror på, at man selv skaber den virkelighed, man lever i. Og de 2 måder, man kan skabe den på, det er enten ubevidst, fordi ubevidste tanker og følelser skaber også den virkelighed, der er omkring en. Men det kan også være bevidst, at bevidste, og det er det i mange kunstneres liv og spirituelles liv, der er det meget bevidst, det man skaber, fordi at man godt kender de her principper, og derfor gør glæde og gavn af dem. En synkronitetsbog, det er, når alle de gange, man har oplevet, at man har associeret til noget og fantaseret noget, eller måske sagt noget til en ven eller veninde eller en kæreste, mand, kone, at noget ville ske, og så skete det. Alle de gange, man kan komme på det, og hver gang, at man løber ind i det, så skriv det ned i en bog, som man kan kalde en synkronitetsbog. For der sker en synkronitet i det øjeblik, at man ser, at det lykkes at skabe lige præcis det, man gerne vil. Og man kan faktisk skabe meget, meget, meget præcise ting. Jo mere præcis, hvis man skriver et ønske ned omkring et eller andet, man gerne vil have til at ske, jo flere detaljer og jo flere associationer, man knytter til det, jo mere præcist, jo mere detaljeret og præcist vil det komme til dig. Og det er noget, man ved, hvis man har prøvet at lave de her synkronitetsbøger. Jeg er beskyldt af systemet for at være manisk psykotisk, på grund af min overstrømmende glæde. Men når man har været igennem den ene efter den anden og den tredje krise, og når man ved, at det man ikke dør af, det gør en stærk, så ved man også, at det faktisk er muligt at leve lykkeligt i det danske samfund, uanset hvad vi har af problemer i Danmark, og uanset hvor folk har det her hækkenfelt til at have masser af problemer, har masser af magtesløshed over et system, der egentlig undertrykker, i stedet for at stille boliger til rådighed for de hjemløse, eller i stedet for at bruge pengene til at tvangsfjerne børn, eller i stedet for at bygge motorveje og bro og alle det her, give børnene teknologiske, iPads i børnehaven, som man ved jo skaber hjernetumor. I stedet for at bruge alle pengene så åndssvagt, som kommunerne bruger dem, jamen så, så kunne man bruge de her penge til at lære mennesker om selvudvikling, og lære mennesker om gode ting. Og fordi at vi ikke er udstyret med de rigtige ting, så bliver vi magtesløse som mennesker. Vi ved ikke, hvem vi er, vi ved ikke, hvor vi kommer fra, Men det er stadigvæk muligt at være lykkelig, selvom man er omgivet af alle mulige mennesker, som ikke har forståelse for de her ting. Man skal blive ved med at tro på sig selv. Man skal have været i gang med at bygge selvværd op, og det kan godt nogle gange tage mange år, for det selvværd kan have været ødelagt i ens opvækst, eller hvis man er løbet ind i de forkerte mennesker og ikke sagt fra i tide, så kan de have været med til at ødelægge ens selvværd, fordi selvværd er noget, der bliver skabt i samspil
samspil med andre mennesker, modsat selvtillid, som vi alle i større eller mindre grad er udstyret med, og som er noget, der kommer inde fra det enkelte menneske. Men fordi mennesker er i Danmark, der er så meget jantelov og sådan noget, der er jeg jo et nemt offer, kan man sige, ikke? Men jeg er overstrømmende sød, ja. Hvorfor skulle jeg ikke være det? Jeg føler mig elsket af Gud, og jeg ved, Gud eksisterer. Jeg ved, at de her spirituelle naturlove eksisterer, og jeg ved, at der er ikke nogen, der kan få mig ned med nakken. Der er ikke nogen, der kan gøre mig virkelig ondt, fordi det onde kan ikke trække igennem ind i mit energifelt. Og det kunne det heller ikke den dag, min søn blev tvangsfjernet. Hvorfor ikke? Fordi at når man er på en vis frekvens, energimæssigt og kærlighedsmæssigt, så kan der ikke overgå i noget. Kærlighed er nemlig den største kraft her i universet. Er det ikke bare vidunderligt at tænke på? Og sådan er det. Og når man er gået igennem en masse spirituel udvikling, så er der nogle af de her sandheder, som man via sin intuition simpelthen bare ved, at sådan er det. Jeg tror, for ikke at gøre den her video skal blive alt for lang, så vil jeg slutte den af nu, og så vil jeg lægge den ud på YouTube, og så vil jeg kalde den metoder til at... jeg vil kalde den et eller andet, måske hen efter metoder til at få det bedre, uanset hvilken krisesituation man står i, og uanset hvor stor smerten er, eller leden ved livet er, så er der håb, og så er der her i universet nogle naturlove og nogle redskaber at gøre godt med, som virker uanset hvad, og uanset hvem du er. Held og lykke med at gøre brug af dem.